Og her under Kong Christian den 10. bro, der er parkeret et par meget flotte røde brandbiler. Og det er ikke fordi, der er noget galt overhovedet, eller det brænder nogle steder, men Sønderborg Brand og Redning er også til stede på Kulturnatten. Og Pia Hagemann, du er jo beredskabsinspektør her i Sønderborg Kommune. Hvorfor er I på Kulturnatten i dag? Jamen vi er her jo også, fordi vi vil også gerne vise flaget, ligesom rigtig mange andre foreninger her, så vil vi jo faktisk også gerne have flere medlemmer. Vi kommer nogle gange også til at mangle nogle folk, og vi vil gerne fortælle om, hvad det er, vi kan, og vise nogle af de køretøjer frem, som vi har med. Man kan også sige, altså sådan helt generelt, frivillige brandmænd er en mangelvare, eller hvad? Fordi det kan vi jo i hvert fald læse, når vi er ude og se på, hvor meget travlt I har haft det her under sommeren. Jamen altså, vi har haft helt exceptionelt travlt den her sommer, og jeg tror generelt, at frivillige er et problem i mange, henseender med at få nok ind, og sådan er det også ved os. Det kræver også lidt mod at sige, at jeg vil gerne være frivillig brandmand, men jeg synes, man skal tage fat i sin lokale brandstation, hvis man tænker, at man har lyst til at høre noget om det. Fordi det er faktisk ikke så svært, som man måske godt tror, det er. Hvis man nu skal prøve at kigge på, hvordan fungerer brandvæsenet, som vi andre normale borgere jo kender, ikke også, ikke? Så har vi selvfølgelig en hovedbrandstation, altså, som ligger herinde i Sønderborg. Men så ligger der jo rigtig, rigtig mange af de her frivillige brandværn ude omkring, som jo faktisk sørger for, at hvis det brænder i min baghave, så er der ikke ret lang tid fra, at jeg ringer 112 til, at I kommer. Hvad er vigtigheden af at have de her lokale brandstationer? Jamen noget af det, der er rigtig afgørende, det er jo tiden. Fordi tiden fra, at du for eksempel ringer 112 til, at brandbilen den holder ude ved os, den er jo rigtig afgørende for, at vi kan få reddet menneskeliv, og vi kan redde huse, bygninger, hvad det egentlig er, der brænder. Så tiden er en meget afgørende faktor. Så derfor er det en helt naturlig del simpelthen af brandberedskabet, det er, at vi har mod lokalt også. Brandberedskabet, det skal ligge lokalt, fordi ellers så kan vi simpelthen ikke nå at overholde de tider, som vi har lovet borgerne, at vi kan være ude ved dem på. Godt. Og frivillige brandfolk, der har vi faktisk et eksemplar stående her. Jesper Jensen, du er frivillig brandmand, og det er du i Ringenæs. Hvorfor i alverden er du frivillig brandmand? Jamen, hvorfor er jeg ikke frivillig brandmand? Det kom ud nærområdet. Der var brug for hjælp alle steder, og nu boede jeg i Ringenæs, så det var naturligt for mig at blive frivillig brandmand der. Og de måtte endda lave om på reglerne for, at jeg kunne komme ind. Jeg var ivrig. Der skulle ske noget. Hvordan kan det være? Jamen, jeg har haft den mangeårige brandkaptajn som nabo, så det... Jeg var over at banke på og sige, nu var 18 år. 17. Og så skulle vi ud og køre brandbil, ja. Så uddannelse og så videre, så har vi kørt lige siden. Jeg tror, der er mange tid i at høre, jamen, hvad kræver det egentlig at være frivillig brandmand? Ja, men det kræver, at du har tiden, lysten og interessen for at hjælpe dine medmennesker, men også det at tage uddannelsen. Det er jo... Uden uddannelse, der er vi ingenting. Det er den samme uddannelse, som alle dem, der kører på fuldtid, de får, så det... Men man skal have tiden og lysten til det, og så selvfølgelig kunne hjælpe til i nogle af døgnets timer. Så der alarmen går på jeres biber, altså hvor langt har du så til Ringenæs stationen? Hjemmefra, hvor jeg har adresse, der har jeg en 300-400 meter eller sådan noget, men det kan jo gøres på et minut. Men det der med at være tilgængelig, altså være tæt på, det er jo en af forudsætningerne, det er, at man så også i dagligdagen jo er ret tæt på brandstationen eller hvad? Det er det, ja. Altså dagtimerne, det er... Der kan man have udfordringer, men det er alfa og omega, at du bor inden for de her 5 minutter af brandstationen, den lokale brandstation, for ligesom overhovedet at kunne komme i betragten, fordi det er de 5 minutter, der ligesom er klokken for, nu skal bilen være kørt. Så det er alfa og omega, at man er lige omkring. Og med den sommer, vi har haft i år, ja, det er jo faktisk dig, der bestemmer, hvor vi må grille eller ikke må grille, ikke også, ikke? Altså, I har haft vanvittigt travlt her til sommer, eller hvad? Jamen, det har vi faktisk. Vi har haft meget mere travlt, end vi plejer. Jeg talte sammen i dag. Vi har faktisk haft 17 markbrænde den her sommer i juni, juli og august. Og så vidt jeg husker det, så de sidste par år, der har vi faktisk ikke rigtig haft nogen. Og udover det har vi jo haft rigtig mange naturbrænde med noget, der har lignet, at folk måske har smidt et cigaretskod eller lignende. Så vi har haft rigtig travlt. Men nu må vi gerne grille igen, det har du i hvert fald besluttet sammen med dine folk, det er vi rigtig glade for. Og i det hele taget tror jeg egentlig, at jeg på vegne af alle sønderborgensere skylder jer en stor tak, for det er jo faktisk jer, der sørger for, at vi kan bo her sikkert, og skal der gå ild noget, jamen, så er det jo faktisk jer, der rykker ud til os alle sammen. Tak for det, og ikke mindst også til de frivillige. Jeg synes, det er imponerende, at vi har så mange frivillige brandfolk her i Sønderborg Kommune. Jeg håber, I får en rigtig god aften hernede til Kulturnatten, og jeg skal ikke undlade at sige, at hvis man har lyst til at blive frivillig brandmand, ja, så kom herned under Kong Christian den 10. bro.
snakke med Jesper, snakke med nogle af de andre, der er hernede. Hør lidt om, hvad det kræver at være frivillig brandmand. Sign op. Der er brug for jer alle sammen. Så jeg håber, at nogle af jer i hvert fald vil komme herned og være med som frivillig brandmand.